bare sige, at det med nyt duel bliver stærkere af. Så der var nogle spillere, der blev kastet over bord, og så kravlede tilbage. Andre er på vej til at kravle tilbage. Så må vi så se, hvem til sidst er i er klar til at køre videre. Meningen var jo så, da man ansatte mig, og jeg har sagt ja til det også, at vi skal prøve at forberede vores spillere, hvad der venter. De er jo næsten senior, så de kan lige så godt være klar til, at når de bliver senior, der bliver stillet krav hver eneste dag, hvor der er konsekvens, så kan de lige så godt begynde nu. Han er en træner for den gamle skole. Han er en træner, der lægger vægt på hårdt arbejde og aftaler. Jeg tror, det er sundt for mange af os unge at få en type som Auri og lære, hvad det gælder om i fodboldverdenen, og hvordan han forbereder os bedst muligt på at blive seniorspiller senere hen. Han er måske lidt anderledes. Han er meget sådan, man skal holde aftalerne og have styr på tingene. Der er ikke så meget, man skal ikke pive med ham. Der er ikke så meget piveri der. Bare videre. Han er mere træneren, man lytter til, end man kommer med idéer til ham. Lyt efter ham, hvad han siger, gør hvad han siger. Det er sådan det, jeg kan lære ham, og så arbejde hårdt. Vores spillere, som er U19, de er jo været igen voksne mennesker. Og når man kommer til voksne verden, hvor der er resultater, det tæller. Samtidig skal man fokusere selvfølgelig for at blive bedre hver eneste dag. Så min stil jo altid har været at være ærlig over for spillerne. Fordi alle andre er jo ikke rigtigt. Derfor mine spillere også får klare beskeder. Men selvfølgelig er vi nødt til at vide, hvad vi vil med vores aftaler og spillestil. De her ting, som vi gør, det er så til at starte med. Men derfra er det belønning og konsekvens, som jeg bruger, som jeg siger i min filosofi. Altså hvis man arbejder kontinuerligt, seriøst med tingene, så bliver man bedre med tiden. Og så kommer der belønning. Omvendt. Skære med hjørnerne, ikke helt parat. Ikke tænker, hvad kan man bidrage først til holdet, men vil det heller selv få. Jamen så holder det ikke længere.